a llevarme la victoria y a darle una sorpresa a Johnny. I ringen Medina klar til at tage imod Johnny Bredahl. Mogens Nyman gør klar til at præsentere. Og Nelson Ramon Medina fra Venezuela er 30 år gammel, han vejer 54,7 kilo. Han har bokset 40 professionelle kampe med sejre i de 24. Af de 24 sejre er de 7 vundet på tid. Mine damer og herrer, fra Venezuela, Nelson Ramon Medina. Og her, mine damer og herrer, vores tidligere europamester, tidligere IBU og WBU-verdensmester Johnny Bredahl er 30 år. Han vejer i aften 55 kilo, og lad mig straks pointere, at alle de titler, han er eks i, har han frivilligt afgivet. Johnny har bokset 41 kampe som professionel, og alle kampene har været en oplevelse. 19 af de 40 sejre er vundet før tid, og Johnny ligger i dag højt placeret på alle ranglister. En sand kunstner på sit felt, mine damer og herrer, EM og VM-rekorden Johnny Bredahl. Han vil godt til 8 omgange, og kampleder Jes Andreasen. Kampleder Jes Andresen kalder de to boksere til ringens midte til den sidste korte rituelle hilsen, før vi går i gang. Johnny Bredahl kontra Nelson Ramon Medina. Johnny Bredahl, 10 år professionel, 22-23 år i ringen i det hele taget, og stadig Søren forbløffende, stadig i udvikling, stadig intakt, en nydelse for enhver bokseelsker. Ja, man må sige, de sidste 2 år, det synes jeg har været Johnnys bedste. Han har virkelig sat sig op til hver enkelt kamp, hvor han samtidig førhen, synes jeg, havde nogle enkelte kampe indimellem, hvor han ikke virkede ordentligt sat op. Har med den modningsproces, han har gennemgået som menneske, også fået respekten, ydmygheden over for sit arbejde tilbage mere end 100%. Og specielt dette, altid Søren, at have ydmyghed og respekt over for sit arbejde, er måske det væsentligste element hos en professionel bokser. Jo, man skal tage hver eneste kamp alvorligt og regne med, at den næste kamp kan blive slutning, hvis ikke man er ordentligt forberedt. Johnny har ekstremt gode evner til at skære ringen af for sin modstander. Nyd det flotte arbejde, der har været glemt af uppercut og for et øjeblik siden. Præcis timet dyb venstre til kroppen. Ja, der findes ingen som Johnny, der forstår udnytte sig. Der var den uppercut igen. Så smukt slået. Og Søren, du kender, du ved det. Du var selv specialist i uppercut. Det er et af de sværeste skridt. Ja, og Johnny har så lang en rækkevidde, så han kan slå det fra lang afstand. Og derved er det med lidt mindre risiko. Men den power, som han har fået i stødene, den har han jo heller ikke altid haft. Det er også de sidste par år her, at der rigtig er kommet slag i handskeren på ham. Først og fremmest det kolde overblik. Koncentrationen. Så perfekt. Den højre. Og det er overstået.
fordi stødet kom overrumplende, hurtigt og præcist. Det er denne kombination af disse tre detaljer, der skaber knockouten. Speed, præcision, overrumpling. Søren, det var en smuk knockout. Ja, det må jeg sige, at Johnny viser i aften, at han... Se den her. Slået. Sådan, lige fra skulderen. Og det var faktisk en gentagelse af han følte sig ind med den første der. Ser åbningen er der, og så kommer den med så meget kraft. Trukket faktisk fra gulvet op gennem hele kroppen. Den der, værsgo. Og slået fra distancen, så der virkelig er kraft på. Og jeg må sige, at Johnny Bredal har vi en bokser, som er mellem de absolut bedste i sin vægtklasse i hele verden. Den er så smukt timet, går rent ind over paraden. Det er en smuk, perfekt teknisk detalje. Som Johnny lige siger, jeg hørte lige, du sagde, en sand kunstner på sit felt. Og hvad fanden siger du først? Det er jo, du har haft 10 år til at finde ud af. Og jeg må have lov til at sige, at den unge mand, han har jo ret. Efter, mine damer og herrer, 2 minutter og 45 sekunder boksning. Vi får om et øjeblik. Vi har Johnny Bredal til interview ved ringside. Johnny, det var en perfekt lille opvisning. På 2,5 minutter viser du så mange detaljer af boksningens finesser, og beskriv lige den knockout. Jeg prøver på ligesom at sætte ham op til højre hånd. Jeg prøver mange gange at gå ned og få højre uppercut og så et venstre hook. Men jeg har ikke det var lige startet, så første omgang, så man skal lige arbejde sig ind, men så fik jeg venstre hook ind i stedet for, og så højre hånd, den sad som den skulle. Den sad lige klokkeren på kajen af ham. Vi har lige hørt Hans Henrik Palm analysere knockouten på den måde, han siger, du slår en højre, og i stedet for, som er normalt, at følge op med venstre hook, så slår du højren igen. Jamen, det er også nogle ting, som du skulle kunne lære at slå, når du har været i gamet i 10 år. Nu tænk engang, jeg har været bokser i 20-21 år snart, ikke? Så det gælder om mig hele tiden at udvikle sig. Altså, det starter ikke ligesom med et arbejde. Du kan blive bedre og bedre, hvis du bare gider at tage dig sammen. Gider at tage dig sammen, Johnny, professionelt 10 år, og du bliver yngre og yngre. Hvad er hemmeligheden? Jeg ved det ikke. Jeg tror, altså lige for øjeblikket, der er det sgu min knægt og min dejlige kone, Jacqueline, der simpelthen er mit livs lys. Og det er også ligesom det, der gør lysten til at være der. Altså, nu har jeg altid kunnet lide det, og når man selv kan vælge sine tider at træne på, jamen, så er det da bare fedt. Og jeg har det sådan med ud til træning. Tag glad på arbejde og tag glad hjem fra arbejde. Okay, Kjeld, han er ikke lige glad for det hver gang, men jeg elsker det, man. Altså, men jeg tror da også, altså, jeg venter på at få den store kamp, men det er stadig op til Mogens. Jeg kan bare stå i kulissen og vente og gøre mit arbejde, og det gør jeg, synes jeg selv. Du leverer varen, så er det op til promotoren at komme med den helt store betalingsdag. Ja, i hvert fald inden for det næste år. Det håber jeg da. Inden for det næste år. Til sidst, Johnny, realistisk vurderet. Hvor mange år er der tilbage, du synes uopslideligt? Altså, godt nok skal man ikke sætte sig grænser med det ene og det andet, men jeg har sagt, hvis jeg ikke får en VM-kamp inden det her år, inden året er gået, jamen så tror jeg, at man begynder stille og roligt at pakke nedad, fordi når jeg er så gammel som jeg er, så skal du have en gulerod ude foran. Altså, jeg kan mærke det, når man også løber alene om morgenen eller om aftenen. Det er ikke det samme som min bror og jeg, vi havde det. Altså, der løber du bare, fordi der har du en aftale. Men sig selv, der kan du bare sådan, jeg gider sgu ikke, nu regner det, ikke? Så du skal have sådan en gulerod foran dig, og det er meget vigtigt. Men selvfølgelig, jeg holder gnisten op og stadigvæk kører på rutinen. Okay, Johnny, dermed afleverer dit venstre hook til promotoren om at komme med kampen ret hurtigt. Og så vil jeg sige tak til publikum. Der kommer mere i vente, gutter.